kan ikke gå på trapper, siger de. Så hun flyver op om natten. Nu er så der vinger ud. Mm. Var en kirke eller andet sted? Vicky. Men hvis der er noget, du gerne vil vide om Finland, så kan du bare spørge. Det er nok et faktisk, at jeg har gået op til at få. Var det godt foretaget, hvad til i går, eller hvad? Ja, udover at jeg lige kom, så jeg ved, at jeg godt var godt, og så ikke meget, som du skal opgive.